Jeg tror på dig, skat. Vi ses. Godmorgen. Klokken er nu 9. Eksamen begynder nu. Navn? Tom Andersen. Studienummer. Det er fucking studiekort, altså. Det ligger i tasken. Det skal ligge i tasken. Hvorfor står du i studiet, Tom? Nu skulle du se. Glem studiekort til en reeksamen, din store idiot. Ja, studiekort. Vigtigt. Okay. Hvorfor? Det går nok, det her. Det går ikke, det her. Recursive algorithm analysis. Jeg finder svaret senere. Prøv næste opgave. Nej, det er helt okay. Du er ikke til for mig. Jeg sidder bare til en eksamen, der kommer til at bestemme min fremtid. Nej, du er ikke der. Bestem den på en side. Gamle idiot, altså. Jesus Christ. Som alle sammen selvfølgelig ved, så er Martin og Katrin Ret hurtigt måde til at regne rekurrens ud på divide and conquer algoritmer, og derved finde runtime. Vi har et overproblem, og det deler vi ind i en række underproblemer. Derefter så går vi alle underproblemerne igennem rekursivt. A skal altid være større eller lige med 1, B skal altid være større end 1, og Fn det skal altid være symptomisk positivt. For ellers så giver det, vi laver overhovedet ingen mening. Så kan vi finder bare A, B, så det er jo ikke så svært. Så sammenligner vi. Her finder vi A, N, log BA og Fn. Og så underproblemen. Og der er vokset polynomisk på det. Punkten er klar. Kom han en klog dreng. Det håber jeg for ham. Hans brødre fik gode karakterer. Det samme forventer jeg af ham. Selvfølgelig. Men de behøver ikke alle sammen komme ud med Vi er kun akademikere. Han skal nå lige så højt. Min søn skal have et ordentligt arbejde. Selvfølgelig. Jeg kan ikke. Det er for svært. Fucking fiasko. Fanden ikke nogen bekymringer, hva'? Så var der på kunststykker og kaffe. For helvede. De opgav ikke nogen mening. Tænk nu. Hvor fejler jeg? Jeg tror på dig, skat. Der er nu en time til eksamen er slut. Nu er eksamen slut.